Hej kryptoven. Før vi går i gang, tryk på abonner og slå klokken til, så du ikke går glip af fremtidige tips. Kryptohandel stopper aldrig. Kurserne svinger døgnet rundt, nye coins dukker op konstant, og som nybegynder kan man hurtigt miste overblikket. Her hjælper en AI-drevet handelsplatform, der fungerer som din personlige coach. Den scanner markedet på få sekunder, genkender mønstre tidligt og giver dig solide anbefalinger, før du selv kan nå at analysere. Lige nu er der 300 gratis pladser til rådighed, men de bliver hurtigt taget. Den officielle link finder du under videoen. Platformen kører direkte i browseren og ser ens ud på computer, tablet og mobil. Den kombinerer avancerede algoritmer med nyhedsfeed og on-chain-analyse. Du kan starte i demotilstand uden risiko. Alle store kryptovalutaer som Bitcoin, Ethereum og Ripple understøttes. Din konto oprettes på under 2 minutter. Navn, e-mail, telefonnummer. Færdig. Minimumsindskud er $250. Ind- og udbetalinger er gratis, og du bevarer fuld kontrol over dine midler. Du kan indbetale med betalingskort, bankoverførsel, PayPal eller direkte i krypto. Schweiziske standarder for kryptering og datasikkerhed beskytter dine oplysninger. Vigtigt. Hvor der er bevægelse, er der også svindlere. Brug derfor kun det officielle link i beskrivelsen. Alt andet er for risikabelt. Når du er registreret, vælger du selv, hvor meget støtte du vil have, og lader AI'en handle for dig. Automatisk, lynhurtigt og effektivt. Klar til næste skridt? Klik på linket og start nu. Har du spørgsmål, så skriv i kommentarerne. Tak for, at du kiggede med. Vi ses snart.